Øvelse 10a. Undersøg om f af x lige e opløftet til 2x plus 3 er en løsning til differentialligningen y mærke lige 2y minus 6. Vi starter med at differentiere vores funktion. Og den her kan man godt slå op i formelsamling. Den differentieret giver 2 gange e i 2x. Så hvis den er e opløftet i et eller andet konstant gange x, så ryger konstanten foran. Plus 3 forsvinder, fordi det er en konstant, der er lagt til. Venstre side har vi y-mærke, som jo er vores f-mærke, så 2 gange e i 2x. Højre side, der har vi lidt mere. Der skal vi sige 2 gange y minus 6. Så 2 gange y er jo vores f af x. Og så skal vi huske, at totallet skal ganges på hele f af x, så vi laver en parentes. Og så skal der trækkes 6 fra. Så den kan vi regne videre på. Så 2 gange e i 2x, det er bare det samme. Så skal man sige 2 gange 3. Og så skal man trække 6 fra. Så plus 6 minus 6, det giver 0. Og tilbage har vi 2e i 2x. Og dermed er højre siden lige med venstre siden. Så det er en løsning til differentialligning.